God dag, mine damer her. Jesper Dane her, og velkommen tilbage til et nyt Island Life-afsnit. Og i det her afsnit her, der bliver jeg ikke redigeret ligesom Marietta, som der plejer at gøre, i de, eller som der har gjort i de andre par afsnit. Der bliver selvfølgelig klippet i til, når der sker noget og sådan noget, men der kommer ikke til at være alle de der sjove redigeringer i, fordi at videoen her skulle faktisk ikke bruges, hvis det er rigtigt. Men så tænkte jeg alligevel, at I plejer at se de gange, hvor det går rigtig godt, hvor vi får skudt en masse og får røget en masse og sådan nogle ting. Så vi tænkte, eller jeg tænkte, at nu er det på tide, især når det går dårligt. Fordi den her gang, der gik det rigtig, rigtig, rigtig dårligt. Intet gik efter planen overhovedet. Jeg nåede at blive dræbt 2 gange, før jeg overhovedet stiger ud af bilen. Og jeg dør random, uden nogen grund. Og ja, det ene, der var faktisk kun én ting, der skete, som gik godt. Det gik så til gengæld også rigtig godt, og rigtig hurtigt, og rigtig smooth. Men det kan I se i filmen. Men jeg håber, I nyder den. Og hvis I gør, så husk at smide et like, hvis I gerne vil se flere andre videoer. Subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det, og så ses vi i videoen. Peace! Jeg ved ikke, hvad han hedder. Jørgen Mikkel. Bjarne. Sigurd. Hans Mikkelsen. Sigurd. Bjarne Mads Mikkelsen og Sigurd Mikkelsen. Hanne. Hanne, ja. Claus. Mikkelsen. All CS come to safe spawn statue for governor's beach. No. Paul Mikkelsen. Hvorfor holder der en spørg? Prøv lige at køre over. Skal vi se, om manden er død? Eller han har glemt at løse? Eller... Nej, det er sgu da til hostet, så de løbet derind. Det tror jeg ikke lige. Nope. Det er simpelthen ikke glemt. Ej, skal vi ikke lige køre op og få solgt de her ting, vi har først? Så kan vi lege bagefter. Ja, kiser. Det er lige det der med at tænke fremad, ikke? Ah, man skal ikke sætte night vision på. Jeg kører bare rundt med bilen fuld af drugs, og så beslutter Jonathan sig i fuld smadret for at sætte night vision på. Bare lige for at se, om man kan gøre det dagslys. Ja. Good luck. Ej, hvor skal jeg købe min egen bil, når vi har solgt det her? Yes. Så langt når vi slår. Ah, fuck, vi bliver røde nu. Vi bliver røde nu. Han bremser ned. Hvorfor kører du ikke ind over bommen? Vi skyder ham. Wow, hvor meget... Skød du ham, ikke? Hvor mange skud skulle han lige have? Ja. Jeg plukkede virkelig mange gange. RDM, VDM. Så står han bare foran bilen. VDM, VDM. Wow. Så kører han ham ned. Nice. Ja, der var så endnu en VDM. Ej, det var så ikke VDM, det der. Jeg løb ud foran ham her, bitches. Hun var en nederen, mand. Så han knyder han violater dit lig. Hvad er der ellers, vi kan lave penge med? Nå, det er der, er det jump fra. Det havde jeg slet ikke set. Wow, you're really high. De kan slå ham derfra. De taser. Han døde. Han døde, kraftet. I will jump for 10k. Vil du hoppe for 10.000? Ja. Jeg hopper, hvis du betaler mig 10.000. Det er så dårlig metode, det der ned. Giv mig 10.000, så hopper. Jeg dør jo ikke den her højde. Nok fisen. Wow, hvad sker der lige ved banken inde? Det hedder ikke, Lars Rappen. Ja, med alt det helikopterværk. Det er det, man. Ah. Det er ikke godt, når vi skal stjæle. Okay, jeg tror bare, vi kører et andet sted rundt hen. Åh, oh, fuck, der er helikopter. Prøv lige at overveje alt det politi, der er her. Ja, er det ikke fra sidste bankrøveri? Jo, der er da ikke nogen i live nu. Jeg kan bare bodybagge der nu.
Wow, er det disik den der, eller er den der helikopter på vej ind i os? Shit. Nå. Det er sgu den bedste pilot. Altså, hvis vi ikke havde holdt her, så tror jeg faktisk, at det stunt, det havde lykkedes. Det skal jeg også. Jeg har ikke nogen, men jeg skal ikke nogen. Jeg kører bare lidt væk. Hvor skal jeg køre hen? Wow. Jesper, du skal mig om bag kassen. Så stiller jeg mig herop som en lille fugl lucky du. Ja, der kan du ikke gå igennem. Nå, nej, men her der kan du se mig udefra. Jeg holder lige der ved resale shop, sådan inde på vejen mod det der græs, man kører over. Skal jeg lukke den her knud, eller vil du kunne komme ind hurtigt? Bare luk den. Så sig til, når du åbner skabet, så går jeg over og åbner døren, så du er klar til at løbe ud. Yes. Og når han har åbnet, Jonathan, så begynder du at køre herover. Når han har åbnet? Ja, når han har åbnet det store skab, så han bare lige skal crack se. Ja. Jamen, det kan jeg tit nogle gange tage et par forsøg. Ja, specielt når det er mig, så plejer jeg gerne at tage ind. Men jeg står herovre som Lucky Du, så... Jeg satte mig omme bag i sådan her... Det er kun det hoved, der stikker op af mig. Som Lucky Du, du bliver bare taset med det samme, mand. Ja. Hvorfor står du ikke omme bag de der skydesikre ruder? Jeg stod helt inde ved kassen. Okay. Okay, alle er med på planen. Lige så snart jeg cracker savet, så åbner Knud døren, når du begynder at køre herover. Er du klar? Og holder den unlocked? Nej, jeg kan ikke crack den nu. Og du sørger for at holde bilen unlocked, når vi kommer ud, Jonas. Ja. Okay, er I klar? Jeg kan crack safe nu. Ja. 3, 2, 1. Kom nu, første gang. Første gang. Kom nu, kom nu. Det var ikke første gang, vel? Jo. Jeg kan høre de første. Did not crack the safe, come on! Ja, ja. Jeg kan ikke gøre det for noget, men hurtigere end jeg gør. I kan bare køre ud af mig, jeg ja, jeg fik det. Så jeg er klar til at skyde med ryggen herovre. Der spørger der en udenfor, så er en foran banken. Løb ved rampen. Han står op mod og kigger ind ad døren. Nu skulle du ikke først åbne nu her? Nej, jeg har jo. Hvor er du henne af en? Holder lige for mig. Jamen, hvor ender man at komme ud af vejen? Jeg tror ikke. Ja, hvis du kan skyde. Der er ikke nogen om bagved. Ude der. Han løber. Nej, der løber en om bag nu. Der er ikke nogen foran. Okay, jeg kommer ud. Hvor henne er jeg kommet ud af hoveddøren? Højre eller venstre? Ja. Løb. Gør. Vi slår kraftet ud fra det! Hvor meget fik du? 95k. Nej, 93k. Jeg tror, jeg har. Jeg tror, det er den mest fæsende bil, vi nogensinde har lavet røveri i. Er det en politibil på vej heroppe? Nej, bare så. Brum, brum, brum. Er jeg klar? Ja. Yeah. Sådan, 25.000. Kom så. Hvor er det irriterende, Knud. Tak for lort. Det er sgu da dig, der er en lort. Hvorfor? Fordi jeg løber foran dig, skal til at hoppe ind, så løber der ind foran mig og hopper ind, så den laver det der, hvor den stopper med at hoppe ind. Wow, det var en civilbetjent, det wow. Der. Kør nu! Det skulle bare have stoppet, og du hoppede ud. Det var ikke gjort noget. Jeg har en pistol på mig, Knud. Nå. Og vi er også i gang, Knud. Nå. Hvad? Kan tage attack på dem, det går mega fedt. Okay, vi har kun én efter os. Det er den eneste, der kunne følge med. Ej, det er pinligt for dem. Hvor, næste gang, der kommer muren, ikke kan se igennem. Vi kan sådan se til ham her. Åh, oh, fuck. Hvorfor har du den ikke unlocked? Ej, jeg hoppede ud! Ja, han nåede. En mere. Fuck, mand. Hvor var der to i den bil?
Wow, Jonathan, bare skynd dig væk, du er den eneste, der slet ikke er i live. Ja, nu. Jeg tror faktisk, du kan køre fra ham. Køre med 14. Ja. What? What? Du blev skudt af attendant? Nej. Hvad fuck skete der? Ta-da! Den kører der nu. Der. Ja, wow, hvor er det egentlig sådan lidt, vi udser os i offer. Hey, der står en derinde i skoven. The fuck? Sikkert også en NPC. Okay, han havde shots på i hvert fald. Okay, nu ved vi, der er en hernede af. Og han lige kørt galt. Tror jeg. Wow. Den eneste kop, vi finder, som du vil dræbe, han klarer det sgu selv. I can't catch a fucking break. $467. Jeg får bare ikke chancen for at dræbe en betjent, mand. De klarer det jo selv godt. Den eneste betjent, vi møder i første kvarter, så dræber han sig selv ved at banke ind i træ. Come on. Typisk er der selvfølgelig ikke noget på 10 op på KPS. Hey! Der står der en der. Åh, du sgu! Wow! Calm the fuck down! Easy, gjorde mig at slå ham! Der var så stille og fredeligt lige før! Wow! De er ikke engang efter os. Jo, der kommer de, der kommer de! Og de kører hurtigt! Den fucking bearcat, man, de crusher bare vores bil. Jeff! Jeg går over til mig, så prøver jeg at se, om jeg kan stige ind i den. Skrid til Jeff, om man ikke kan kamikaze ned i deres bearcat. Gå ved, om folk glår lidt, når vi kommer kørende i den her lorte pickup, og så har vi bare sådan en sort bearcat efter os. Det går galt. Nice! Kæft, han gjorde bare en hjælp. Hey, der er politimænd. På en motorcykel. Oh fuck. Så er det tæk, det er efter os. Vi er ikke engang wanted. Nej, de så dig slå en ned. Ja, det er simpelthen rigtig nok, men Wow, detektiven kører for langt. Pull over and stay in your vehicle. Yeah, right. Hvordan er det, de kører, mand? De har drukket. Go home, Bearcat, you're drunk. Donate, jeg kan ikke gøre det. Det var mig. De tur. Åh oh, nej, de kan gøre meget hurtigere end os. Nej, jeg skal spise. Vi ses. Back at bitch! Jeg løber! Også mig. Hey, jeg løber ud og forvirrer dem. Jeg løber ud og forvirrer dem. Der var gennemhuller de tre, fuck.
De stod bare gennemhullet til træ at stå ind i. Jeg vil lige spørge, hvad fanden jeg har gjort.